Alt for mange børn bliver fortsat udsat for seksuelle overgreb. Det fastslår denne rapport, som udkom her for 14 dage siden. Og den fastslår også, at jeg kommer lige lidt ud af det. Den fastslår også, at sådan et overgreb, det gør ondt resten af livet. Og ifølge rapporten, så er det 22% af pigerne, mindst 22% af pigerne, der bliver udsat for et seksuelt overgreb, inden de fylder 15 år. Men spørgsmålet er, om der i virkeligheden står så forfærdeligt meget nyt i rapporten her, om ikke vi dybest set ved det meste i forvejen, om ikke tiden er kommet til handling, om ikke vi skal bruge kræfterne på at få tallene ned, snarere end at skrive flere tal ind i en rapport. Og til at gøre os lidt klogere på den her problemstilling, har vi besøg af jer, Inuk Borup Nielsen og Naja Lybert. I begge privatpraktiserende psykologer. I behandler børn og voksne, der har været udsat for seksuelle overgreb, og I er også del af det rejsehold, der tager ud til kysten og behandler folk, der har slæbt rundt på de her problemer i lang tid. Hvis vi sådan skal sige det, uden at vi skal ind i detaljer på tallene, hvor stort er det her problem med seksuelle overgreb? Jeg vil sige, én gang er én gang for meget. Altså, det er stort. Problemet er stort, og vi ser det selvfølgelig via vores arbejde som psykologer, i og med, at vi laver behandlingsarbejde, og også har lavet behandlingsarbejde for Naalakkersuisut. Så vi kommer i direkte kontakt med folk, der har været udsat for det. Men vores arbejde til daglig handler ikke kun om seksuelle overgreb. Det er ikke alle. Så det er med på. Ja. Men når I så for eksempel kommer ud med rejseholdet, eller I var også sendt til Tasiilaq der for nogle år siden, da det brød frem, hvad er sådan det billede, I får ud fra det, der sker, når I kommer frem i forhold til netop problemets omfang? Altså, de virker meget voldsomme, når man kommer ud til kysten, fordi vi bliver konfronteret med det antal klienter, der bliver henvist til os. Det kan være ret omfattende. Et lille samfund er for eksempel 50 eller 70 mennesker, der tilmelder sig behandling. Det er jo ret mange. Og så må vi nogle gange sige, altså vi kan ikke nå så mange, så der må være venteliste. Så man kan sige, et eller andet sted, det her, det er ikke bare et problem, der omfatter en lille isoleret gruppe, det er et eller andet sted et samfundsproblem, vi står med. Det er et samfundsproblem, for de berører både det enkelte individ og samfundet, fordi de har nogle senfølger, som gør, at det koster samfundet på nogle andre områder, for eksempel, som Else Christensens undersøgelse viser, er, at de unge, der bliver undersøgt, for eksempel har problemer med at fastholde uddannelse og har forskellige sociale problemer. Det skal vi uddybe lidt senere, fordi når I behandler børn, så bruger I blandt andet tegninger i den her behandling. Hvorfor gør I det? Hvad er ideen bag at lade dem tegne det, der er sket? Så det er vigtigt at have for øje, altså at børn, de kan ikke sidde og snakke og samtale, ligesom vi voksne kan. Altså deres kognitive evner er ikke så veludviklet som vores. Og tegning er et redskab. Det kunne så vel være noget andet, man brugte også. Men tegning er en måde, hvor man også kan komme ind behandlingsmæssigt, så barnet kan give udtryk for følelser, det går rundt og bærer på, eller oplevelser, det har været udsat for. Så ja. Ja. Det kan være svært at bruge ord til at beskrive, hvad man har oplevet. Så børnetegninger i sig selv, de fortæller, hvad de har oplevet. Ja, og i rå tilstand. Ja. Yes. Og jeg har faktisk taget 2 tegninger med, og vi skal lige sige, det er et lidt ubehageligt billede, vi skal se det første her, men jeg har også fået tilladelse til at vise det her i udsendelsen specifikt, men lad os se tegningen her. Tydeligvis en lille pige, hun er vist 8 år på det her tidspunkt, der bliver udsat for et overgreb. Hvad sker der med barnet i den her situation, hvor det bliver udsat for det her overgreb? Jeg synes, at billedet taler for sig selv. Man kan se, at pigen er
er ked af det. Hun græder, og hendes mundviger hænger nedad, og man kan se, at krænkeren ser glad ud, ikke? Og han har en meget stor arm, og man kan også se, at hun sådan prøver at krympe sig sammen og gøre modstand. Så billedet taler for sig selv. Det er ikke en rar følelse for hende. Hvad gør det ved børn i situationen, mens overgrebet foregår? Hvordan reagerer sådan et barn? Som de fremgår, og som de også kommer til at fremgå af næste tegning, er det heftige følelser, der dukker op. Og det er de heftige følelser, der sætter sig som et traume ned i nervesystemet. Og det er det, der giver senfølger, fordi de brænder sig fast, som de fremgår. De meget stærke følelser, der dukker op. Så selve overgrebssituationen kan jo give langvarige senskader, hvis ikke de bliver behandlet. Ja, fordi der kommer en tegning mere her, som viser netop situationen efter overgrebet, og vi kan se, hun græder stadigvæk. Ja, der er hun bange, og hun har skrevet intensiteten i følelsen. Det er fra 0 til 10, og hvis 10 er højst, så er hun rigtig, rigtig bange. Ja, det er det lille tital, vi kan se deroppe i. Hæftige følelser, hun har. Ja. Vi kan jo ikke ligesom tage vores følelser ud og kigge på dem og måle og veje dem, men det er også et hint til os, men også en måde at give udtryk for pigen her, hvor intens følelsen er. Og den er meget intens. Ja, altså hun er så bange, som hun overhovedet kan forestille sig, at hun på nogen måde kunne være. Kan man beskrive det? Det kan jo så være svært for os andre at sætte sig ind i, hvordan har man det egentlig, når man har været efter sådan et overgreb? Ja, det er jo svært at sige med få ord, fordi at det kan være meget forskelligt fra person til person, men her ser vi, at hun er rigtig bange. Hun er meget bange, og man kan også se, at hun græder, hun er ked af det. Så det berører en masse følelser, og også sådan noget som skamfølelsen, den er også meget, meget stærk, når man har været udsat for overgreb. Og skyldfølelsen er også meget stærk. Det er det, vi ser rigtig meget. Ellers sker der nogle adfærdsmæssige ændringer også, såsom at man kan have svært ved at have relationer med andre, at man kan blive ensom og føle sig udenfor, fordi man går rundt alene med den følelse, og det er ofte en hemmelighed, som man ikke kan give udtryk for, fordi man er blevet truet eventuelt. Ikke? Så det er sådan mange, mange følelser, som en lille bitte menneskekrop skal gå rundt med. Ja. Ja. Det er ofte nervesystemet, der bliver ramt, som kommer i alarmtilstand. Det alene gør, at det bliver meget svært for et barn at have adgang til sine følelser, bearbejde det og tænke klart, føle klart. Så man kommer til at sidde i en situation, hvor man ikke kan tænke realistisk, for eksempel. For eksempel, er det min egen skyld, tænker de fleste børn. Eller, hvor kommer den tanke fra, at det skulle være barnets egen skyld? Ja, det kan være rigtig mange ting. Det er for eksempel et barn, der er fastfrosset under overgrebet, fordi de ikke gjorde modstand. Det kan være, at de har gjort modstand, men hvor de ikke har hjulpet, så har man forsøgt at flygte måske, men til sidst så anvender de fleste en overlevelsesrefleks, der hedder frys-til-is-refleks. Det kan gøre, at jamen, fordi jeg ikke har at løbe væk eller kæmpe imod, så er det min egen skyld. Eller det kan være mange andre ting, der gør, at man... Men ofte at der sker det en overføringsproces fra krænker til barnet, hvor skyldsproblematikken den bliver overført på barnet. Og den her skyldfølelse, den har jo så også en yderligere negativ konsekvens, nemlig at børnene ikke fortæller om det her.
Ja, vi ser ofte, at børn er blevet truet til ikke at sige noget, og det kan være nogle virkelig alvorlige trusler, de bliver udsat for, såsom at hvis du fortæller det her til nogen, så slår vi din mor ihjel, eller så vil jeg gøre din mor fortræd og pine hende, ligesom at det er pinefuldt for dig nu, eller din søskende, eller du vil blive fjernet hjemmefra, eller der kan være mange ting, som de truer med. Ja, og hvad betyder det, at børnene netop ikke tør komme ud med det? Det betyder, at de rumler med tunge problemer ind i, og det kan være ret vanskeligt for et barn at kunne fortælle om andre, netop på grund af skyld- og skamsproblematik og truslen. Men det der med, at man ikke kan sige noget i lang tid, det betyder bare, at problemet bliver tungere og tungere for barnet. Hvis jeg bare løfter den her, så vejer den måske 500 gram, men hvis man hemmeligholder det i 10 år, man stadigvæk bærer rundt på den her, hvor mange tons vil det så ikke være for et barn? Ja. Og det får jo så også nogle konsekvenser i den måde, folk lever på og reagerer på. Vi har jo talt med nogle af dem, der har været udsat for det her, blandt andet Pilar Petersen på 29 år, og hun blev udsat for et overgreb, da hun var 5 år gammel. Det kommer her. Taanami tallimanik ukiuqarluni atornerluneqaqqaapoq katillugillu pingasoriarluni atornerluneqarpoq pilunguup arfinermarlunik ukiuqalernissaata tungaanut kingunerili niatsuunik ukiulimmut sakkortupput tuungornikuunga ersutuungornikuung kisiamakkammak annertoriu kingilernikuuara allaasorlu angutinu akeqqarsimaarsinnaasarlunga immaqalunniit sorlu uaappineqqaruma suteriaannaasarparimmaaturnniarma saassuttarpara uannut annertuumi illersorlu Else Ebsen Kleist arfinelinnik ukiuqarluni kinguaasiutitigut kanguttaatuliorfiineqaqqaapoq qulingiluanilli ukiuqarluni angummit allamit aama qanigisaminit kanguttaatuliorfiineqartalerluni kis alliartorninni aarnartarsiiti qanuattuunerspaasiartorlui taa qanu matoqqasungoriartuarnikuuga taa ulluilaaneqartarluunni kallingaruissuartarlua oqaloqatiqaruisallua arlaani misiisimasatsakkortuut kinguneri amerlaqaat ilaananguili ilsip ima oqaatigaa atoqatiqaraangama ilaanni eqqaanartikuulattarpaa tassungaanna tassisaasaartarlua taa ilaannik nunisarpara. Ja, de eksempler på følger af det her, vi så her, hvor typisk er det? Det er meget typisk. Det er ofte det, vi hører fra vores klienter. Og det er simpelthen en konsekvens af det beskrev lige før, at man har den der angstfølelse siddende i sig, og det har så de her udvirkninger. Netop fordi, som Bilu Danguak, hun beskriver, at hun har haft meget vrede i sig, og kan stadigvæk have det. Og det er ofte en følgevirkning af, at hjernen faktisk har taget skade af det på den måde, at nervesystemet kan ikke komme i bero på grund af de belastninger, hun har haft. Og det gør, at man kan være mere vred og eller angst end andre. Hun beskriver direkte, at hun kan være fjendtlig, så den her meget store stressfølelse må fylde rigtig meget. Ud fra jeres erfaring med at behandle folk, der har været udsat for det, hvilken forskel gør det på, hvor hurtigt man får fat i de her børn efter overgrebet, eller om man slæver rundt på det, indtil man er voksen? Hvor stor en forskel gør det i forhold til, hvor meget man kan hjælpe de her mennesker? Altså jeg tænker, jo hurtigere man får hjælp, des bedre. Altså netop det, som når jeg siger med, at det sætter sig i hjernen, så kan man gå rundt og have de der forkerte tanker og meget negative tanker om sig selv, og det i sig selv, det er meget destruktivt, ikke? Og også den der, hvis ikke man har lært at det ikke er ens egen skyld,
så kan man gå rundt med den skyldfølelse i rigtig, rigtig mange år. Og det er jo ikke sundt, altså. Fordi det gør, at man mister meget af sig selv og sit selvværd og kommer til at, ja. Jeg kan for eksempel fortælle et eksempel på, at man ikke har sagt noget i lang tid. For eksempel samtale med 70-årige, som ikke har sagt noget i 50 år, som stadigvæk tror, at det er hendes egen skyld og hendes egen byrde, eller hendes egen skyld, at hun har været udsat for seksuel overgreb. Og skyld og skamfølelsen gjorde, at hun ikke har kunne sige noget i 50 år. Det er ret meget, fordi de skader også kontaktevnen til andre, eller på mange områder, for eksempel forældreomsorg, det kan gå ud over seksualitet. Ja, seksualitet var vi inde over. Og en af de andre ting, det faktisk også kan gå ud over, og som det meget ofte gør, det er også det at få sig en uddannelse. Og det er det næste, vi har talt med, Connie Arenas her, et eksempel på, hun blev udsat for et seksuelt overgreb, da hun var 9 år gammel. Atuarninnu ingerlariaqqinnissan taan unittaaruutaaniku meqqatuarfianaammassigakku sivisulaami uningaqqaarnikuuvunga taanna peqqutaalluniarma tas nanuangilara ikiorneqajaarsimasuuguma massakku ilinniagara suliffigarusutaaranaammasserersimassaaluarpa taanna qularingilara ikiorneqajaarsimasuuguma suli inuunin siuarsimanerusussaalluga. Og vi har nu fået besøg af Naalakkersuisut for familie, social og sundhed blandt andet. Martha Lund Olsen, velkommen til dig også. Det er jo blandt andet dit område, hele det her. Vi har nu hørt flere gange også fra Connie her, hvor vigtigt det er at få hjælp og muligt at få hurtig hjælp. Hvor gode er vi til at give den her hjælp i tide? Vi er i gang. Men vi er langt fra målet, må man sige. Altså vi har siden september 13, så startede vi jo det første rejsehold til at lave det her sindfølger. Og inden for uddannelsesområdet, som hun jo lige snakker om, Departement for Uddannelse er også i gang med at etablere studenterrådgivning, udvide den, og vi er også i gang med at udvikle SAFIC til at have tættere kontakt med familiecentrene. Så vi er på vej, men vi har meget at lave. Ja, fordi du siger selv, vi har dem, som de 2 psykologer her jo også arbejder med senfølgerne, men vi snakkede også om, det er jo vigtigt at få fat i det tidligt, så de unge også kan komme videre med deres uddannelse. Hvad kan vi gøre der for at fange det hurtigere, end vi gør nu? Jeg mener, at vi på de enkelte steder, altså nu har vi jo familiecentre snart i de fleste byer, og vi håber, at vi inden for relativt kort år og række kan få styrket familiecentrene til også at kunne lave det her børnesamtaler, og hvis vi også kan få opkvalificeret daginstitutionspersonale og skolen og så videre til også at kunne tage den her svære samtale med barnet og noget mere viden om tegnene på seksuelle overgreb og så videre, så vil jeg ønske, sådan så vi på et meget tidligere tidspunkt kan opdage det, og helst også helt undgå, at det sker. Ja, fordi det er jo et eller andet sted, det der er kernen i det, det er jo meget fint, at vi behandler folk, men vi skulle jo helst have færre, der skal sendes hen til en ugenære fremover. Men hvad kan vi gøre? Vi hørte, det er svært at få børnene til at åbne sig op. Hvad kan vi gøre for at hurtigere at få fat i de her børn? Både så de får hurtigere hjælp, men måske også, så de slipper for et yderligere overgreb. Altså, som du også har sagt, altså en del af dem, som laver det her overgreb, har også selv været udsat for seksuelle overgreb. Derfor er det her sindfølger arbejde meget vigtigt. Og så også... Men i forhold til at få øje på de børn, er der et eller andet, vi kan gøre for hurtigere at få dem, give dem en bedre mulighed for at... Jamen, helt sikkert. Altså, det er altså SAFIC, som jo er her i Nuuk.
og som andre kommuner ikke er så meget for at sende deres børn til. Derfor er det nødvendigt, at vi i de forskellige byer har et team og en beredskab til at tage vare på det her familie og børn, som bliver udsat for overgreb. Og jeg mener også, altså vi skal sætte meget tidligere ind. Vi ved, den her undersøgelse her viser også, at i mange tilfælde, så har der været alkohol involveret. Derfor er det også vigtigt, at vi får lavet det her gratis alkoholbehandlingssted, muligheder, som vi satser på at starte op i 16. Og vi bliver nødt til at udvide vores systemer flere steder. Altså. Så det er en samlet bred indsats? Det er en bred indsats, og vi har desværre ikke alle de psykologer, vi kan ønske at have på alle familiecentrene. Og indtil videre, så er det heldigt for os, at der er det her kapacitet, vi har med de 4 hold psykologer, vi har, som kommer ud. Og jeg tror da ikke, de har kræfter måske i mange, mange år til, så derfor bliver vi nødt til at styrke stederne med psykologer og så behandlinger. Hvis vi skal hurtigere hjælpe de her børn på vej og måske blive lidt bedre til at få øje på her måske noget galt, hvad enten det nu er læreren, pædagogen eller naboen, der skal holde øje med. Hvad er det, man skal holde øje med ved de her børn, for at sige, at der måske er noget her, som vi skal reagere på? Jeg bider mærke i, at du ikke siger forældre her. Altså, jeg vil sige, at når man vælger at få et barn, så har man også et ansvar som forældre. Og det er der, jeg synes, at man først og fremmest skal gå ind, at et barn skal være så tryg ved sine forældre, at det selv kan komme og fortælle. Men, så det er ikke kun det offentlige, eller politikere, eller psykologer, der skal gå ind og træde til. Jeg synes, at man opdragelsesmæssigt måske kunne være lidt mere åbne og bryde nogle tabuer, så man kunne lære et barn omkring dets eget krop, og hvordan det kan sige fra. Altså også det der med, at man snakker meget om for eksempel forskellige betegnelser ved ansigt, øjne, næse, mund eller sådan noget. Men snakker man om kønsdelene, og hvad de bruges til, og hvad man skal gøre for at passe på dem, eller ikke? Altså sådan noget kunne man godt komme lidt mere ind på, synes jeg, i samfundet. Det er så tabubelagt, så man får sådan, eller børnene kan få en meget sådan forvrænget billede af kønsdelene, og hvordan man i det hele taget, fordi børn har seksualitet fra de er små af, og det er også en naturlig del, altså det skal ikke tabuiseres, det er noget, altså seksualitet, det er noget, der er dejligt, det er noget, der er rart, men der er også noget, hvor det er forkert, hvis det er en voksen, der går ind og bryder et barns grænse. Ikke? Hvis jeg lige må holde lidt fast i mit spørgsmål, for dem, der så ikke er forældre, eller måske også forældrene selv, hos barnet selv, er der nogle bestemte tegn, man skal holde øje med og sige, her er måske noget, jeg er nødt til at være lidt opmærksom på? Det kan være adfærdsændringer, altså som for eksempel, at de bliver mere aggressive, eller de trækker sig mere, de er måske mere seksualiserende, eller i det hele taget en adfærdsændring, hvor man må undersøge, hvad sker der. Så det er rigtig, rigtig også til de spørgsmål omkring, hvad man kan gøre. Jeg tror også i forhold til behandlingstilbud, det er rigtig, rigtig svært at lave et behandlingstilbud til alle nu, og fordi der er begrænsede behandlere i landet. Men det vigtige er at få det stoppet. Man kan forebygge ret meget ved at få børnene til at sige meget tidligere, så hurtigt som muligt, om man kan give dem relevant omsorg, når de har sagt noget. Fordi en af senfølgerne ved seksuelle overgreb, det er, når de ikke føler sig mødt af voksne omkring dem. For eksempel forældre, der selv har været udsat for seksuelle overgreb, det har ofte nogle blinde pletter i forhold til, når ens barn bliver udsat for seksuelle overgreb. Altså, de bliver selv så overmattet af deres egne tidligere overgreb, at det ikke kan give en relevant støtte til barnet.
Og det bliver en af senfølgerne. De husker meget tydeligt, mor hjalp mig ikke. Hun sagde bare, at jeg skulle glemme det. Eller jeg har godt hørt, at hun har været udsat for overgreb. Men den her følelsen af omsorgssvigt fra forældre, den er også markant som en af senfølgerne. Yes. Vi vender lidt tilbage til det, fordi vi slutter lidt den her runde nu og går videre til en anden del af det her, fordi i visse tilfælde så ender det her jo med en politianmeldelse og muligvis også en retssag, og det skal vi se lidt mere på nu her. Og vi har nu fået besøg af Daci Fleischer. Du er en af de politifolk, der er specialuddannet til at videoafhøre børn, når der foreligger en mistanke om et seksuelt overgreb. Ud fra sådan politiets synspunkt, hvor omfattende et problem er det her sådan, i forhold til de sager, I ser? Ja. Jeg vil lige præcisere, at jeg er ikke selv videoafhører, men jeg leder en efterforskning, hvor vi har meget med videoafhøring at gøre. Jeg vil sige, at i mange tilfælde af vores sager, der har med seksuel misbrug af børn, der er videoafhøring det eneste bevis, vi har i sagen. Og det er også den, der gør, at vi kan retsforfølge gerningsmanden eller krænkeren. Det er et meget, meget, meget vigtigt værktøj i vores arbejde. Og vi har omkring 12 stykker, der er specialuddannet i Danmark på videoafhøring. Og de gør et rigtig godt stykke arbejde, rejser rundt i hele landet og foretager afhøringer, der hvor der bliver oprettet sager. Du fortalte mig den anden dag, da vi talte sammen, at I sådan de senere år har set sådan et jævnt højt niveau af sager her i landet. Hvordan tolker du det tal? Er det fordi, der er mange, eller er det fordi, der er flere, der tør anmelde sagerne? Jeg tolker det som om, at der er kommet meget mere fokus på det inden for de sidste 5 år. Og det er også derfor, at tallet også er steget. Men nu kan vi så også se, at effekten af det fokus, der har været, og effekten af det, at folk de måske tør anmelde det til politiet, at de tør åbne op omkring det, at det har så gjort, at tallet er faldende igen. Og det er ikke kun i seksuelle misbrug af børn, det er også i andre kriminallovsovertrædelser. Så du ser det egentlig som et positivt tegn, at der er mere åbenhed, flere der tør henvende sig til jer og sige, jeg har været udsat for et seksuelt overgreb? Ja. Når I arbejder med de her videoafhøringer, hvordan arbejder I så med det her? Hvordan får I børnene til at tale? Der er en meget stram procedure, du skal igennem. For det første så skal du have skaffet en forsvar til mistænkte, der så også skal overvære videoafhøring. Der skal være et hjemmebesøg, hvor videoafhøren tager hjem til barnet og får skabt noget tillid imellem. Og så her i Nuuk foregår det i hvert fald i Særfik, hvor der er et børnevenligt område i lokale, der er specielt indrettet, hvor der ikke er synlige kameraer. Og så er der faktisk også en dommer, der er sagsbehandleren fra politiet, der er videoafhøren, der er forsvaren, der er bisidderen til barnet, og der er også fra socialvæsenet, fra kommunen. Så der er en masse ting, der skal sættes i gang, men det er også et værktøj, som belønner sig i den sidste ende, fordi når først barnet har åbnet sig op, og det faktisk har været udsat for seksuelle overgreb, jamen, så er det også det bevis, vi bruger i retten og afspiller videoer. Og det er jo en god måde i forhold til, at man før i tiden skulle indkalde barnet til at vidne over for krænkeren personligt, og der er det jo nogle barn, der er noget godt ud af. Ja. Og det var lidt mit kodeord for at skifte fokus lidt fra ofrene til gerningsmændene i det her. Er der noget fælles træk ved dem? Er der nogle bestemte grupper, der er gerningsmænd, eller er det bredt fordelt over hele samfundet? Vi har ikke sådan decideret tal på det, men jeg kan da ud fra min egen erfaring sige, at der er noget, der går om og om igen. Og det siger vi jo tit, fordi at når vi først har fået tilbageholdt krænkeren eller gerningsmanden,
sigtet, så kræver det også en vejledende distriktslægekalender, hvor der en læge snakker med ham, og en muligvis mental observation, hvor man snakker om det psykiske og barndom og alt muligt. Og der siger vi jo tit, at krankeren selv har været krænket som barn. Så det er i hvert fald noget af det, som vi tit og ofte ser i vores sager. Så det er lidt sådan en ond spiral, vi er inde i her. Ja, men jeg vil også understrege, at det er ikke alle, der er det, men det er typisk det, vi ser. Og det er også det, som... Altså, det er jo kun den del af befolkningen, som vi typisk har med at gøre. Det er også den del af befolkningen, der ligesom ikke kun... Altså, det er jo ikke kun seksuel misbrug, det er også alkoholmisbrug, det er husspektakler, det er vold, og det er børn, der er sent ude. Det er en masse ting, der hænger sammen, og det siger vi ofte. Lad mig lige holde lidt fast i det der med offeret, der så selv sidenhen bliver krænker. Det kan jo sådan umiddelbart være svært at forstå, når man selv har mærket den her smerte, hvorfor man ikke kan forstå, at man ikke må påføre den andre. Hvorfor sker det her? Jeg vil lige sige, at jeg arbejder til daglig ikke så meget med krænker, eller jeg arbejder med offerne, så jeg vil helst ikke svare på det. Det, der kan ske, det er, at når man bliver krænket, så er en af senfølgerne, at man mister evnen til at kunne sætte sig i andre sted. Altså den såkaldte mentaliseringsevne. Så det kan være en af barriererne ved, at de så udvikler krænkeradfærd. Så er der også andre følgevirkninger. Jeg vil sige, at det er ikke kun krænkede eller seksuelt krænkede, der bliver krænkere, men der er også andre typer ifølge andre undersøgelser i andre lande. Det er følelsesmæssig omsorgssvigt for eksempel. Det er for eksempel, så siger man typisk pædofilisager for eksempel. Ensomme mænd, altså, eller isolerede mænd, der har primær kontakt med børnene, som har vanskeligheder ved kontakt med almindelige voksne, for eksempel, som ikke kan have almindelig normal relation forhold til en kæreste, for eksempel, en aldersvarende. Der ser man nogle gange, at de mangler også nærhed, og så søger det typisk, fordi de har selvværdsproblemer for eksempel, at det er meget nemmere at få fat på børnene. Og dertil siger, at der er tilbagevendende problemer hos de samme krænkere igen. Der tænker jeg, at man kan lave et stykke forebyggende arbejde ved at få fat i unge krænkere. Fordi man ser ofte hos de ældre krænkere i andre lande, at de er startet fra ungdomsalderen. Så man måske kan prøve at forebygge, at de krænker andre unge. Og hvordan kan man så gribe det an med at få måske stoppet dem i tid, inden det udvikler sig til noget værre? Ja, det er en specialist opgave, som har specialiseret sig i krænkerbehandling. Altså, vi er mest uddannet til at behandle ofrene, men det er speciale for sig at skulle behandle krænkere. Martha Lund Olsen, har du nogle forslag til, hvordan vi hurtigere får spottet de her krænker og får stoppet dem lidt hurtigere? Altså der må jeg jo ty mig til eksperterne, ikke? Altså, hvad har eksperterne af anbefalinger? Og lige nu så har vi jo ikke så meget tilbud til krænkere. Men faktisk så har vi i voldsstrategien afsat ekstra midler i år, når finansloven er godkendt, til at gå ind også i forhold til dem, der udøver vold, at få kigget på voldelige mænd eller krænkere. Så i vores arbejde, så går vi jo nok også ind og kigger på dem
og ser, hvad kan vi gøre bedst. Og der har vi tankerne, at vi skal have fat i et center i København, som arbejder med de her krænkere. I skal selvfølgelig arbejde inden for de rammer, der er sat, og den lov, der er sat, men kunne du ønske dig noget, der kunne hjælpe dig med at stoppe de her krænkere hurtigere? Ja, altså politiet har jo selvfølgelig også en stor interesse i at være forebyggende, og det er også det, som vi også skal gøre. Og det er så også afstedkommet, at vi i hvert fald ud fra Sisimiut politi, der fik ideen om at lave et forebyggende indsats, der hedder Samtale i stedet for husspektakler, som så er startet op i 2012 i Sisimiut. Det er ikke helt landsdækkende endnu, men det er vores... Som kort fortalt går ud på, at tager ud dagen efter, hvis der har været ballade i et hjem, hvor der er børn. At politiet rykker ud til husspektakel om aftenen og får stoppet de, der nu er stoppet, og får skabt ro og orden igen. Men at lige snart der er børn indblandet, jamen, så bliver der en opfyldende samtale dagen efter, helst, eller et par dage efter, hvor socialvæsenet fra kommunen også deltager. Og der kan vi i hvert fald se ud fra Sisimiut, at det har faktisk hjulpet på kriminalitetsbilledet generelt, med at kriminaliteten falder, i og med at du tager fat i de voksne, altså parret, dagen efter i deres moralske tømmermand, og får snakket om, hvad var problemet til de skænderi, der var, eller hvis der var noget vold eller et eller andet, hvad var årsagen til det? Og det er i hvert fald, altså man skal jo starte et sted, og det er i hvert fald det, som politiet har valgt at fokusere på fremover, og som også vi har påtænkt os at gøre landsdækkende. Men der skal vi selvfølgelig samarbejde med kommunerne og regionerne. Så det er jo, der er et godt stykke til nu, men vi håber på, at det i det store billede, at det vil hjælpe på, at det har en præventiv effekt. Så nogle gange er det faktisk de små skruer, vi kan dreje på. Men lad os lige gå videre, fordi hvis vi skal have stoppet det her, så handler det jo også om, at, som vi var lidt inde på tidligere, at man får reageret på, når der sker noget, når man får mistanke noget, eller når man har en dårlig mavefornemmelse. Men netop i små samfund, som mange af de grønlandske jo er, kan det jo være svært at fortælle om det her, og det fortæller Jette Ejstrup fra børneorganisationen Bedre Børneliv, det kommer her. På mange måder så er det grønlandske samfund jo et paradis for børn. Netop fordi vi kender hinanden alle sammen. Og på de gode dage, der er der en rigtig masse voksne, som vil gøre rigtig meget for det enkelte barn, har det godt. Det er jo det gode ved det. Så betyder det selvfølgelig også, at hvis der sker noget, som vi er bekymret over, eller som vi ikke synes er i orden, så kan det tit være noget, som sker i vores vennekreds, eller måske endda i vores familiekreds. Og vi ved, at samfundet i det her land kan være små, og man kan være bange for at sætte nogle rygter i gang, eller blive uvenner med nogen. Og der er ikke rigtig nogen lette løsninger. Nogle ting kan man lave en formel procedure ud af, nemlig ved at lave nogle regler, som er til at leve med, for hvordan man skal underrette, så man ikke selv bliver udsat, men netop at man kan gøre det anonymt. Og så må jeg jo sige, at i sidste ende, der er vi tilbage ved det med modet. Altså vi skal turde tage barns parti, for hvor skal de børn ellers henvende sig, hvis de ikke kan stole på, at vi voksne vil dem det godt. Altså der er ikke andre muligheder, og det kan godt være, det niver, og det gør ondt. Det bliver vi nødt til, fordi vi smadrer de her børn, og de har det med sig resten af livet. Og det synes jeg egentlig ikke, at vi skal være ansvarlige for, at nogen de skal have det så skidt resten af deres liv. Ja, problem både for politiet og for jer i virkeligheden, at det er svært at tale om det her, selvom man måske har en mistanke, man synes, der er et eller andet, så lader man måske hellere være. Martha Lone Olsen, har du nogle idéer til, hvordan vi kan gøre det nemmere for os alle sammen at reagere, hvis vi synes, der er et eller andet, der er galt? Der vil jeg til at starte med så lige også sige, som Inuk var inde på, jeg ved ikke lige, om det er det grønlandske, at forholdet mellem barn og forældrene bør være så trygt, at barnet også tør at snakke med sine forældre om det. Og derudover så ved vi godt, at der er stort arbejdspres på socialforvaltningerne, og derved
er bagud med en masse sager, og det skal vi have gjort noget ved, at vi etablerer den her rådgivningscenter. Ja. Men hvis jeg lige holder lidt fast i det der, hvordan kan vi gøre det lettere at snakke om det her? Har du nogle idéer til os alle sammen? Jeg synes, den sidste tid her, efter den her rapport udkom, at I Renerå tager det op jævnligt. Det gør også, at debatten kører i de forskellige steder, både mellem fagfolk, men også mellem forældre og andre, måske venner til venner. Og vi bliver nødt til at tale om det, og blive ved med at tale om det, for at tale med vores børn om det. Børnene skal også høre om det, for ligesom at sige, at det er i OK at snakke og sige det for at beskytte børnene, og anmelde det for at beskytte børnene, ikke for at tage hensyn til onkel eller nære venner eller bekendte eller omgangskredsen. Men tage hensyn til barnet, det er de voksnes ansvar at tage hensyn til barnet og handle derefter. Ja, fordi når der kommer fokus på det, så sker der noget. Det har du blandt andet erfaring med. Du var udsendt til Tasiilaq der for nogle år siden, da der var den her bølge, og da der var fokus på. Hvad var jeres erfaring, da der kom fokus på spørgsmålet i Tasiilaq? Jamen, min erfaring var jo i hvert fald, at der var, det kunne mærkes markant, at fokus var kommet, rejsehold var kommet, og der var ligesom taget hul på en byrde, også i forlængelse af, at det blev til Sommersår Kommune. Og vi fik i hvert fald flere anmeldelser, og der blev det der tabubelagte emne om seksuel misbrug af børn og generelt seksuel misbrug og voldtægt, det virker som om, at det blev mere tilladt at snakke om det. Og der var også et skuespil, der blev sendt derovre, hvor det havde voldsomme effekter. Jeg så det også selv, hvor meget det betød for de folk, der så skuespillet om seksuel misbrug. Og det er jo blandt andet det, som også har virket til, at folk er blevet mere åbne omkring det. Og det betyder naturligvis også, at vi får flere anmeldelser på det. Kort her til sidst i den her omgang også fra jer. Har I nogle bud på, hvad vi kan gøre for at gøre det nemmere at tale om det her? Altså først og fremmest bryd tabuet, altså ligesom vi gør her, altså tale om det, men det er ikke nok bare at tale. Det er også meget vigtigt, at vi handler på det. At der er nogle hjælpeforanstaltninger, ikke kun i det offentlige, men at man også som voksen medborger tager medansvar for, at børn kan føle sig trygge, og at man kan henvende sig til dem. Altså, jeg tænker også, sådan noget, der kan være forebyggende, kunne også være, at man har nogle fritidsaktiviteter til børn, så der er nogle sunde relationer, der bliver bygget op. Det er ikke kun behandling, man skal tænke på. Man skal gå ind og forebygge mere bredt. Altså. Og det blev det sidste ord i den her omgang. Inuk Bohm Nielsen, Naja Lybert, Dati Fleischer, tak fordi I vil være med her. Fordi, nu skal jeg lige se, som vi hørte, så er det nemlig meget svært at fortælle om de her overgreb. Og det gælder faktisk ikke kun for os som menige borgere, der er også som fagperson, som lærer, pædagog, sagsbehandler eller sygeplejerske, kan det være svært at reagere på de her mistanker. Det har vi en lille indslag om her. Værsgo. Der mangler lidt viden om både den almindelige underretningspligt, som vi alle sammen er underlagt, og så det, der bliver kaldt den skærpede underretningspligt, nemlig at fagpersoner faktisk har en skærpet pligt til at informere om de her ting, og til at forholde sig til viden om seksuelle overgreb. Og det er noget, der er rigtig svært at snakke om, det ved vi jo godt. Det gør rigtig ondt, også selvom man har en faglig kasket på. Så hvis man ikke ligesom som leder også får skabt et forum for, at man kan tale om de her ting åbent, og at det er svært i de små samfund, hvor vi kender hinanden, så går det bare ind og så sker der ikke noget med det. Så holder folk det for sig selv og putter lidt med det. Så det skal jo op på bordet, og der er nogen, der skal tage et ansvar for, at det bliver sat på dagsordenen, og at der findes procedurer frem, som alle kan leve med, uden at man bliver udstødt i et samfund. Det er måske næsten selvindlysende, men hvad betyder det for muligheden for at stoppe seksuelle overgreb, at der er den her
usikkerhed om at fortælle om det? Det er jo sådan, at de rigtig store problemer, de skal jo ikke ties ihjel, de skal snakkes ihjel. Så et stort skridt er egentlig at få det sagt højt, at vi anerkender, at der er de her problemer, og vi anerkender, at det er svært at håndtere, men vi anerkender ikke, at det skal blive ved. Vi vil ikke finde os i, at det bliver ved med at blive fortiet og blive almengjort, at det er bare sådan noget, man gør, og det bliver undskyldt med alkoholindtagelse og sådan noget. Det må holde op. Altså, det må vi sammen stå frem og sige, det respekterer vi ikke, og den forklaring anerkender vi ikke. Og vi har så fået besøg af to nye gæster. Palle Emirsen, forholdsvis nyvalgt formand for Kanukuka, velkommen til dig. Og Anna Jarak Poulsen, du er fagchef, hedder det, i Kommune Rafik Sommersok, og har ansvaret for børnesagerne her i kommunen. Og Palle Emirsen, lad mig starte hos dig sådan meget kort til en start. Synes du, at kommunerne gør det godt nok med at reagere på de her henvendelser? På henvendelserne, ja. Men alting kan jo gøres bedre. Og vi skal bruge de her rapporter til at evaluere vores arbejde. Og den arbejde foregår nu. Men vi må også huske på, at når vi kigger på kommunernes økonomi, så bliver de fleste penge brugt på de sociale og forebyggelsesområdet. Så der bliver arbejdet ude ved kommunerne, både på personalemæssig side og på det økonomiske side. Men vi hører også lidt her, at nogle af medarbejderne tilsyneladende mangler lidt værktøjer til at vide, hvordan skal jeg reagere, hvis jeg får en mistanke. Er der noget, I kan gøre bedre der? Jeg ved, at de enkelte kommuner har et modtagelsesapparat, hvis der sker noget, og hvis de får en henvendelse. Og der må du nok hellere snakke med fagpersonen, som ved mere om det. Men når vi kigger på, for jeg kommer jo selv fra Rejsø Kommune, ja, der har vi jo i de større byer 2 forebyggelseskonsulenter, og de mindre byer 1 forebyggelseskonsulent. Og derudover har vi jo dannet forebyggelsesudvalg i alle byer og bygder, og derudover det har vi et rejsehold, som rejser til byer og bygder, når der er behov, og når de skal lave oplysningskampagner. Så der bliver arbejdet for at løse problemerne. Men som vi har hørt, ikke desto mindre er problemet stadigvæk kæmpestort. Men problemet er der stadigvæk. Den er ikke ny, og der vil altid være nogle nye problemer. Men vi skal alle sammen være med til at formindske problemet. Anna Jarak Poulsen, har du de ressourcer, der skal til at reagere på de henvendelser, der kommer ind med mistanker om overgreb? Jeg vil sige, at de sager, der kommer ind, som vedrører seksuel overgreb eller mistanke om seksuel overgreb, det bliver prioriteret. Og det prioriterer også sig selv selvfølgelig. Men budskab fra sagsbehandlerne, det er, at hvis der kommer flere ressourcer, så vil der også blive lavet mere forebyggende indsats. Så der mangler ressourcer til at forebygge. I kan godt reagere, når der kommer noget, i hvert fald her i Kommune Rafik Sommersok. Men endnu så er vi heldige, at vi er blevet opnormeret. Så det gør, at gennemsnitsmæssigt så har en sagsbehandler 40. Men det ser helt anderledes ud udenfor nu også. Ja, fordi Palle Emirsen, jeg bliver lige nødt til at vende tilbage til dig, fordi for cirka 1,5 måned siden var der et socialt tilsyn i Rajsø kommuner og i Rikata kommuner, som fastslog, at der sådan lidt populært sagt var børnesager, der lå og samlede støv hen i et hjørne. Hvordan kan I forsvare det? Problemet er jo, at mange af vores medarbejdere ikke kun arbejder med enkeltsager. De arbejder med børn, unge, handicappede og alt, hvad der hedder socialrelateret arbejde. Og derfor er vi nødt til at kigge på vores arbejdsgange. Hvordan kan vi gøre det bedre? Og hvis der er sket nogle fejl, så må de rettes op. Og en af de tiltagene er jo, selvom de er 4 år nu, at udvide den medarbejderstab, vi har. Vi er nødt til at gøre et eller andet. Det kan være, at det bliver dyrt at hyre medarbejdere nu, men hvis vi tænker længere fremad, så kan vi formindske de udgifter, vi har til dagligt, fordi udgifterne stiger for... at de bliver bedre til at prioritere og sige, lige præcis det her område, der er vi altså nødt til at sige... Det, jeg siger, er jo også, at vi er nødt til at prioritere, og vi er også nødt til at kigge på, om vi skal danne nogle specielle enheder, som kun tager sig af den
specielle område. Og vi er nødt til at tænke i nye baner. De er vi fuldstændig enige om. Martha Lund Olsen, hvordan ser du kommunernes indsats? Hvad kan de gøre bedre i dine øjne? Altså set i forhold til den viden, vi har fået i efteråret med de mange sager, som ligger ubehandlet, og som man er bagud med. Det går vi jo ind og etablerer den her central rådgivningsenhed, som skal rejse rundt til kommuner og hjælpe dem med dels med sagsbehandling, men også opkvalificere dem, hjælpe dem til at få indført nogle, hvordan sagsbehandler man og så videre. Vi må jo tænke på, som både Amner og Palle også var inde på, altså der bliver jo brugt rigtig mange penge til anbringelse af børn uden for hjemmet. Vi har sådan 7% børn, der er anbragt uden for hjemmet. Men er det ikke hvor mange penge vi bruger, når det ikke virker? Men det jeg vil sige, det er, altså de kan nytte noget, som de også var inde på, at vi ruster op nu sammen. Vi ruster op med senfølge, vi ruster op med rådgivningsenhed, vi ruster op med familiecenter. Og vi skal også ruste op i socialforvaltningerne, sådan så de kan følge med de sager, der kommer. Sådan så det hele bliver koordineret i en større enhed, og at vi får nogle afgørelser i sagerne med det samme, og gør en indsats, i stedet for at vente til næste, eller der bliver en plads, eller et eller andet. Altså, vi skal gøre en ekstra indsats nu, og om nogle år, så vil det have en effekt. Ja, fordi nu hvor vi er ved at snakke om penge, så kan det være, at vi lige skal mindes om, hvad det her egentlig handler om. Vi har også talt med Connie Renners, og hun har også forsøgt at få hjælp, og hun har en historie om, hvordan det netop ikke er lykkedes. Det kommer her. Saafiin tarniqooqaanga taamani asiannu najungaqarluta saafiin tarniquugunga taavulaammaani arlalerianuumi saafiin tarniquugungaam kisia tusangaqaqqinnikungiga oqartarput tutsiukkumaarlutik normorapisarpaat attraasarpisarpaat kisia tusangaqarnikungisaanna. Ja, vi har hørt, hvor vigtigt den her hjælp er. Så vidt vi har fået oplyst, så får hun nu endelig behandling, hvis nok efter 17 år her til sommer. Men hvordan kan vi forsvare det her, at en pige henvender sig igen og igen, og der tilsyneladende ikke rigtig sker noget? Det kan ikke på nogen måde forsvares, fordi vi er nødt til at have et modtagerapparat, som tager sig af sagen lige med det samme. Og sådan nogle sager må ikke ske, og derfor har vi jo lige sagt, at vi er nødt til at opruste nu. Altså, vi har så massive sociale problemer, at vi er nødt til at erkende det, og så sige, selvom mange siger, at vi skal spare og have færre og færre medarbejdere, men på de områder er vi nødt til at gøre en indsats. Et større indsats betyder flere medarbejdere. Ja, hvad tænker du, man kan gøre for at forhindre, at nogen henvender sig? Fordi det er jo heller ikke sikkert, men når man er i den situation, ved hvilke telefoner man lige præcis skal ringe på. Hvordan kan man gøre det her bedre? Først vil jeg gerne rose de sagsbehandlere, som arbejder, for det gør det bedste, det kan. Men det problem, der er så stort, at kommunerne ikke alene kan løfte. Og der er også behov for, at der kommer nogle andre hjælpeforanstaltninger, som det har vist. Altså, så har det været børne- og familiecentrene, og så anbringelse, som har været hjælpemuligheder, der har været. Men helt det vist, så kommer der jo flere og flere muligheder, så sagsbehandlere også kan visitere det rette indsatte. Så man havde tidligere ligesom kun 2 kasser, man kan putte det ind i, og nu har man lidt flere muligheder at vælge imellem. Martha Lund Olsen, vi har været forbi det med ressourcerne et par gange, at måske skal vi bruge nogle flere penge på det her nu for at spare sidenhen. Det er jo næppe noget, kommunerne kan løfte alene. Er I klar med flere penge for at kommunerne får bedre muligheder for at løfte det her område? Ja, der må jeg også sige, altså vi lægger jo også op til gratis misbrugsbehandling, fordi vi ved også, og den undersøgelse viser også, at i mange tilfælde, så er der alkohol involveret. Folk er beruset og gør det her. Og derfor tror vi også, at når vi får etableret det her gratis misbrugsbehandlingscenter i alle kommuner. Står og siger, at de står om sukker efter penge her og nu for overhovedet at klare de her sager. Er I klar med flere penge til dem? Og som jeg siger, altså det er på flere led, vi skal ind. Kommunerne har et ansvar også, og det kommer vi ikke udenom. Og både kommunerne også, og vi har været i gang
samarbejde siden sidste år i januar for at sige, hvordan gør vi det, og hvad er det, I har brug for? Hvad er det kommunen? Altså, men kommunerne bliver også nødt til at sige, det er det, vi skal, og vi skal bruge det her, men vi har brug for hjælp til det her. Altså, vi er i gang på flere planer. Jeg vil lidt fast på, vil du kæmpe for, at der bliver afsat flere penge på finansloven, så kommunerne får flere ressourcer til at løse det problem? Ja, vi har lige fået afsat flere midler på 8 millioner til at opruste sagsbehandling i kommunerne for at støtte op omkring sagsbehandling af børnesager i kommunerne. Og vi er parat til at gøre en indsats, og vi synes, det er vigtigt, at vi gør en ekstraordinær indsats for at få det her byld, eller hvad nu man kan sige, den her bunke, der er overstået. Altså, vi må have et ansvar, og vi håber også, og vi tror på, at vi kan få at børnene kan have et godt liv, og at vi kan tilbyde dem et liv, uden at de skal være udsat for seksuelle overgreb. Palle Emilsen, du får det sidste ord her i aften. De penge, I får her, er det nok til at løse det her problem, eller hvad kan I internt i kommunerne gøre for at flytte nogle flere ressourcer hen på det her? Vi bruger mange ressourcer, og vi vil gerne bruge mange flere ressourcer, og derfor er vi nødt til at have mere personale. Men på den anden side, man skal jo ikke overlade hele problemet til myndighederne. Selve problemet skal jo også mig som far, hele befolkningen skal tage et ansvar i det her område. Det er ikke noget, vi bare skal overlade til myndighederne. Når vi får et barn, så er det vores ansvar. Og det er os, der skal sørge for, at de får et trygt opvækst. Så vi har alle et ansvar, og forældrene har også det største ansvar. Så. Det blev så de sidste ord her i aften. Vi kunne givetvis tale meget længe om det her emne stadigvæk, men vi er ved vejs ende. Og først og fremmest så vil vi sige mange tak til alle dem, der har henvendt sig og har delt deres historie om de overgreb, de har været udsat for med os. Der har været langt flere end dem, vi har haft mulighed for at videreformidle, men vi siger i hvert fald tak for dem alle sammen, fordi vi er sikre på, at de har været med til at bryde den tabuisering, der er på det her område. Og hvis du nu er en af dem, der selv har været udsat for et overgreb, og du akut efter at have set det her har behov for en samtale, så er telefonrådgivningen af Tavik ekstraordinært åben i aften. Det er på nummer 146, I kan ringe på. Også børneorganisationen MIO holder deres sms-rådgivning åben her til aften. Det er sms 1899, der kan I altså sende en sms til. Og har en kommentar til udsendelsen, så er I selvfølgelig også meget velkommen til at komme med den. Og det er på den mailadresse, I kan se på skærmen her, rollerbar.knr.gl. For mig er det kun tilbage at sige tak til gæsterne her i studiet. Tak fordi I kiggede med derude, og tak for i aften.